Danmark, de grønne marker, mælkebøtterne, alle Danmarks landeveje med alle de forskellige slags blomster, og så selvfølgelig de danske strande. Og hvad med skovturene? Skovturene, hvor hele familien og hunden med tager i skoven, og børnene, der sidder rundt om bålet og laver snobrød. Og selvom varmen går væk i Danmark i løbet af året, så gør skønheden det ikke. Selvom vinteren er der smukt, og vejene der er fyldt med sne. Ja, selvom vinteren tager man på skovtur og går ud og ser på hjorte. Man kælker med sin familie, og selvom vinteren tager vi ud og løber en tur. Og så er der selvfølgelig cyklerne, som vinteren ikke holder os tilbage fra. Cyklerne overalt i byen, og alle de hensigtsmæssige cykelløskryds og cykelstier. Jeg selv postbuddet er på cykel. Også her i byen ses der cykler og glade ansigter overalt. Nyhavn, og selvfølgelig havnebadet, hvor der både er plads til ældre og unge. Og de unge, som nu er meget på de sociale medier, men det gør ikke noget, for de har det bare sjovt sammen. De tager billeder sammen, lad et godt minde holde ved. Også skolerne har nemlig fået computer til rådighed, så alle eleverne kan arbejde sammen. Vi er lykkelige, vi smiler, og vi er så glade for at være danskere. Vi er Danmark.